Leegje. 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 Een. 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 Bolt. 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 Via. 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 Pu. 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 Club. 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 Win. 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 Efra. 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 Godt. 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 Hej. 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 Leegje. Leegje. Een. Een. Bolt. Bolt. Via. Via. Pu. Pu. Club. Club. Ven. Ven. Efra. Efra. Godt. Godt. Hej. Hej. Her. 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 Vaden. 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 Ja. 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 Ja.
Indføre. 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 Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Her. Her. Hvordan. Hvordan. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Velkommen.
Bror. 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 Kontroller. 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 Se. Se. Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. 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 Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
Tro. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over.
Over. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Frivillig.
Fantastiske. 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 Række. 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 Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller.
Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse.
Størrelse. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Skal.
grine, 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 grine. HR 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 forbi forbi forretningsmand forretningsmand direktør direktør programmør programmør jurist jurist præsident præsident klik klik skal skal grine grine HR HR sæbe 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 kage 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 kaste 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 skrig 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 støj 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 Gud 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 flittig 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 vær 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 dyr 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 overskyet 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 sæbe sæbe kage kage kaste kaste skrig
skrig støj støj Gud Gud flittig flittig vær vær dyr dyr overskyet overskyet tage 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 blæsende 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 banan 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 modig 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 dygtig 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 heldig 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 tør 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 tone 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 snedækket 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 solrig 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 tage tage blæsende blæsende banan banan modig modig dygtig dygtig heldig heldig tør tør tone tone snedækket snedækket solrig solrig rejse rejse
Reise. Reise. Purdi. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Rejse. Rejse. Purdi. Purdi. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber.
Løber. Løber. Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Inviter.
grund, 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 som, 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 som. Trække på, trække på, sne, sne, besked, besked, måne, måne. Farligt, farligt, ferie, ferie, ris, ris, inviter, inviter. Grund, grund, som, som, vælge, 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 vælge. Holde, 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 holde. Skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig. Hen, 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 hen. Indsamle, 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 indsamle. Æg, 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 foder, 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 foder. Insect, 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 insect. District, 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 district. Vælge, vælge, holde, holde, skynde sig, skynde sig, bi,
Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Distrikt. Distrikt. Brænde. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Dronning.
dronning leder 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 rektangel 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 grav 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 kalkun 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 inen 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 mais honning blok lægge dronning leder rektangel grav kalkun inen mais honning blok lægge bygge brun klar net berømt
berømt, berømt, venstre, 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 lige, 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 kontor, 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 stolpe, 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 i løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af, bygge, bygge, brun, brun, klar, klar, net, net, berømt, berømt, venstre, venstre, lige, lige, kontor, kontor, stolpe, stolpe, i løbet af, i løbet af, væk, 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 langt, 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 i nærheden, i nærheden, i nærheden, i nærheden, vold, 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 antyder, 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 mens, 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 sinde, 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 imponere, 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 postkort,
Postkort. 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 Jernbane. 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 Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede.
passer, passer. Eksamen, eksamen. Hårdt, hårdt. Færdig, færdig. Tidlig, tidlig. Rut, rut. Fordi, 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 fordi. Asien, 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 Asien. Opdag, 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 opdag. Hjerte, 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 hjerte. Ø, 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 ø. Indiske, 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 indiske. Historisk, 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 historisk. Post, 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 post. Venlig, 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 venlig. Låne, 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 låne. Fordi, fordi. Asien, Asien. Opdag, opdag. Hjerte, hjerte. Ø, ø. Indiske, indiske. Historisk, historisk. Post, post. Venlig, venlig. Låne, låne. Nå, nå, nå,
Nå. Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. Plads.
plads, plads, stærk, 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 gul, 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 langsom, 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 langsom. Fly, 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 fly. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Svigte, svigte. Brug for, brug for. Bestille, bestille. Butik, butik. Plads, plads. Stærk, stærk. Gul, gul. Langsom, langsom. Fly, fly. Udenlandsk, udenlandsk. Lilje, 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 lilje. Marked, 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 marked. Rik, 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 rik. Sælge, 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 sælge. Mestre, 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 mestre. Vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage. Ejer, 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 ejer. Yay, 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 yay. Fangst,
Fangst. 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 Øer. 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 Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale.
sammen, sammen, tabe, tabe, sikker, sikker, dyrt, dyrt, halt, halt, kommunikere, kommunikere, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, spørgsmål, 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 svag, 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 billig, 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 gemme, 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 kold, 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 i aften, i aften, i aften, i aften, himmel, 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 penge, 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 synes, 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 bevæge sig, bevæge sig, spørgsmål, spørgsmål, svag, svag, billig, billig, gemme, gemme, kold, kold, i aften, i aften, himmel, himmel, penge, penge, synes, synes, barn, barn, barn,
Barn. Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. Romskib.
Romskib. Romskib. Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også.
Også. Også. Også. Andet. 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 Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Sax. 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 Sui. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe.
Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Markør.
Markør. Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. Sag.
Se. Se. Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Chauffør. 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 Køretøj. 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 Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat.
Plakat. Plakat. Plakat. Stof. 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 Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Skab. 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 Flugt. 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 Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende.
Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab. Flugt. Flugt.